Hej, det er Podcast Airlines. I dag på panelet har vi mig, Nord, Victor, Sebastian og Johanne. Skal vi starte ud med fritidsinteresser? Måske snakke om det? Ja, jeg har karate som min fritidsinteresse og lege med min hund. jeg plejer egentlig bare at passe mit fireben, der hedder Sid, eller lege med min hund Charlie. Ellers er jeg sammen med mine venner i min fritid. For eksempel nede i byen efter skole. Jeg hænger tit også ud med mine venner i byen efter skole, ellers så slapper jeg bare af derhjemme og spiller. Ja, jeg hænger også en gang imellem ud. Jeg går til skuespil, jeg går til rollespil, jeg går til spejder, og jeg går til guitar. Ja. Og så har jeg også en hamster, jeg plejer at passe en gang imellem. Skal vi så gå videre til sociale medier, vi gerne vil snakke om? Ja, hvad har I af sociale medier? Jeg har TikTok, Snapchat og så, også alt muligt andet. Jamen, jeg har kun Snapchat. Jeg har WhatsApp og Discord. Jeg har det meste TikTok, Snapchat, Discord, Instagram. Ja, så er det familiehistorier, vi er kommet til. Jeg har en del, jeg har hørt om min far især, men ja, jeg ved ikke lige, hvilken jeg skal tage, men jeg tænker, Johanne, du har sikkert en. Jamen, altså, nej, ikke sådan så meget. Altså, jo, min far har nærmest et enhjørningehorn, en bule. Han fik en metalplade i hovedet, men det er ikke så meget. Jeg har en hel masse familiehistorier, men jeg har bestemt mig, hvilken en jeg tager. Jeg tager en om min far. På et tidspunkt var han i et andet land og arbejde. Og så var han ude ved firmaet, han skulle arbejde ved. Og han hører et kæmpe brag. Og så viser det sig at være et terroristangreb. Han tænkte ikke så meget over det, fordi at de andre, der arbejdede der, de sagde, at han ikke skulle tænke over det. Men da han skulle ud igen, så han, hvor alvorligt det var. Så der var militær overalt, og han blev kørt af militæret. Alle blev kørt af militæret. I pansrede biler. Et par dage senere, da det var lidt mindre alvorligt, så sagde en soldat til ham, at hvis der var nogle terrorister, der kom, så skulle han bare gå ind i rummet med gevær og tage et og forsvare sig selv. Fordi han havde arbejdet i hæren. Hvilket land var det? Det kan jeg ikke helt huske. Men det var ikke så lang tid siden, et halvt år. Hold det fast. Var det ikke meget skræmmende for ham? Jo. Videre til det næste. Uheld. Jeg har fået en økse i hovedet. Hvilken side ramte? Det var da ikke den skarpe, vel? Den flade side, jeg stod og huggede branden, og så var det, at den bare gav et stød tilbage, og så fik jeg den op i mit hoved, og så ramte den mit højre øjenbryn, og så det næste var det gik lidt sort i mig, og så lå jeg bare der og grædegrinede sådan en lille bitte smule, og så er det kun for 5 minutter, så er det folk opdager, at jeg er væk, og så kigger de sådan lidt, og så kan de bare se mig, at jeg bare grædegriner ned på jorden, imens jeg bare har blod i mit ansigt. For søren. Jamen, det gjorde sådan. På et tidspunkt, hvor jeg var mindre, var jeg ude og lege i min have. Så var mine forældre gået indenfor. Så jeg tænkte også, at jeg gik indenfor. Så jeg kom løbende rundt om hjørnet til min dør. Og så var der en kantsten. Eller en flis, som var længere op end alle andre fliser. Så min venstre fod stod ind i den. Og jeg stubler med panden ned i resten lige ved døren. Og hele min pande forsvandt. Og var åben. For søren. Ja. Og
Jeg lå der i cirka 10 minutter. Men sådan ved 5 minutter, så kom naboen ud og skulle ud med skraldet. Det var så en storsøster. Så kom hun ud og gik ud med skraldet, og så hun mig. Og så i meget chok, og bare løb ind for igen. Hvad? Hun kom ikke ud igen. Kommer hun heller ikke ud med hendes forældre eller sådan noget? Nej, ingen kom ud fra det hus. Hun var nok alene hjemme. Nej, der var mange. På den side, så skal man altså kalde 112 eller sådan noget. Var dine forældre overhovedet hjemme? Ja, de var indenfor. Så efter 10 minutter, så kom de ud og så mig Oh my god. ligge lige ved døren. Og en forælder tog bare nogle ispinde og lagde det på min pande. What? Kunne det? Og lagde mig på sofaen. Så nok 3 timer senere, så skulle jeg have aftensmad. Og så skulle jeg op og gå hen til spisebordet. Og spise og sidde der, mens jeg havde hullet i panden. Det var min historie. Jeg har måske en mere. Nu er din far var der. Skal vi måske ikke tage videre til Victor først? Jeg har ikke en, jeg lige kom i tanke om. Og det var uheld. Jeg kan huske et uheld fra lang tid siden. Da jeg var yngre, så faldt jeg ned. Jeg tror, jeg var 10 eller sådan noget. Og så faldt jeg ned, så snublede jeg og ramte nogle hårde sten. Og jeg kan virkelig huske, hvad der skete efter. Jeg har glemt alt det, der skete efter. Man kan bare huske, at det gjorde så ondt. Jeg kan huske, i børnehaven så havde vi en stor flisested med hegn, hvor vi kunne køre i go-kart. Så hoppede jeg ind i det der go-kart noget, men jeg havde ikke set til min højre, da jeg gik hen over hegnet, at der kom en go-kart kørende, så jeg blev bare kørt ned af go-karten og ind i hegnet igen. Men så steg de af go-karten, og så der kom en pædagog eller noget over og hjælpe mig. Mm. Hold da fast. Jeg har også faldet ned i min krøbekælder, når din far var der. Hold da fast. Jeg kom bare hjem efter skole, og så det jeg falder ned sådan igennem et stort hul, fordi de har fjernet det gulv, der plejer at være der. Så er det bare, jeg løber henover, og så har jeg ikke noget under mig, og så falder jeg ned. Og så har jeg sådan en kæmpe blåt mærke på mit lår. Gjorde ondt. Skal vi tage videre til børnehistorier? Sebastian, vil du starte? Ja. Så jeg har haft en børnehistorie sammen med en ven. Det var i børnehave. Så havde vi bagt pebernødder alle sammen på børnehaven. Og så fik vi 1 pebernød hver dag. Men min ven, han syntes ikke, det var nok. Og døren ind til køkkenet stod helt åben ud til haven, hvor vi var. Så min ven tænkte, det var en god idé, hvis han gik ind og stjal nogle pebernødder. Og så hoppede jeg med, fordi jeg var rigtig ung, nok 5 år, ikke vidste, hvad jeg lavede. Så vi gik ind i køkkenet, hvor stående pebernødder stod. Så proppede vi bare vores mund så meget vi kunne, vores lommer så meget vi kunne, og vores hænder så meget vi kunne. Og så kunne vi høre en voksen komme, og vi havde ikke nok tid til at løbe ud af døren, så vi gemte, så pebernødderne stod på en rullebord. Så vi gemte os på hylden under pebernødderne, som stod helt åben. Så lå vi derinde, begge to med lommerne og hænderne fyldt med pebernødder. Og læreren opdagede os med det samme. Og så alle andre børn fik 2 pebernødder, mens vi fik ingen. Fordi vi allerede havde spist alt for mange. Oh my god.
Det var min historie. Det er da så også noget sjov historie. Jamen, Victor, har du nogen? Børnehistorier. Ja. Ikke. Den anden, det var måske lidt en. Den med go-karten. Ja. Har du en, Nord? Du har en, sikkert. Jeg prøver lige at komme i tanke om noget. Den hører også lidt under uheld. I børnehaven, der har vi noget, der blev kaldt fugletårnet. Jeg vil, efter jeg havde cyklet lidt, så blev jeg gerne ind i det der fugletårn. Men jeg gik baglæns ind, fordi jeg troede, der var nogen, der følte efter mig. Jeg har sådan lidt med, dengang, hvis der var nogen, der følte efter mig, så var jeg bare sådan lidt... Jeg blev helt skræmt. Jeg så ikke, der lå en træstup lige bag mig. Så det jeg snubler over den, og så det jeg falder ind i det der fugletårn. Og der er der sådan nogle, det er ligesom en klatrevæg, hvor man kan komme op, og så er der sådan en platform, og så, ja, det ligner lidt et fugletårn. Så det jeg snubler ind i en af de der klatrehåndtag, så er det, jeg får et hul i hovedet. Ja, det er ikke. Kunne du huske en børnehistorie? Nej, ikke helt. Ej. Okay. Hvad med dig, Victor? Kan du huske? Ja, jeg kan godt huske en. Vi havde sådan en stor klatreborg. Så i det allerhøjeste tårn, som nok var 2 meter højt eller sådan noget. Men der stod altid lærer der, og så havde jeg tænkt mig at klatre op i tårnet, og så tage, det var ikke en rutsjebane, men det var sådan 2 metalrør, som går bukket, hvor man kan sætte et ben på hver, og så rutsje nedad. Nå, dem? Ja, så valgte jeg at gøre det, men hvor jeg gik armgang nedad. Men så med det samme, jeg fik fat, så havde jeg ikke tænkt over, at det havde regnet lige før. Så det første, jeg gør, det er, at jeg falder bagover med hovedet ind i trætårnet. Og så efter det falder jeg ned på ryggen i sandet og får lidt en mavepuster. Ja. Tak for i dag. Det var hyggeligt at være på podcasten. Farvel. Ha' en god dag. Hej hej. Hej.